Hun fik tragedie ind i sit liv allerede som 4-årig, da hun mistede sin mor. Som teenager fik hun smag for modellivet og fik både opmærksomhed, glamour og ensomhed i sit liv. Og som voksen har hun kæmpet sig ud af et narkomisbrug. Jo, Trine Mikkelsens liv har aldrig været livet af landevejen, og det har sjældent været væk fra overhalingsbanen. Det blev dog ændret for lidt mere end 3 år siden, da hun fik konstateret knoglekræft. I dag holder hun offerrollen fra døren og angsten væk med humor og en særlig gnist af livsglæde. Platinblondt hår og lyserød læbestift. For 10 år siden var livet alt andet end sygdom for den dengang 29-årige Trine Mikkelsen. Nøgenmodellen, der aldrig var bange for at tale rent ud af posen. Min grænse er klart, når fotograferne spørger, om jeg vil lægge mig med en dildo, eller om jeg vil lave billeder med en mand. Men i dag er det lange hår væk, og indeni er der vendt op og ned på livet for den tidligere nøgenmodel. For 3,5 år siden fik Trine Mikkelsen konstateret knoglekræft. På grund af sygdommen fik Trine fjernet sin ene skulder. Derefter fulgte 6 måneder med kemoterapi. Et forløb, hvor Trine tog 12 kilo på og tabte alt sit hår. På grund af operationen kan Trine i dag ikke bevæge sin ene arm. Og om godt en uge skal hun scannes igen. Velkommen, Trine Mikkelsen. Tak. Det var ikke helt rigtigt, hvad vi lige sagde her. Du slet ikke kan bevæge din arm. Du kan bevæge din højre arm lidt. Det kan jeg godt, ja. Det er en barsk historie, når man læser din livshistorie. Hvordan har du det i dag? Jamen, i dag har jeg det rigtig, rigtig godt. Altså, det har været barskt, og det har været en svær omgang at komme igennem, men jeg prøver at leve nuet og nyde at leve så meget, jeg kan. Bliver man bedre til at gøre det, når man bliver udsat for sådan et frontalangreb, som en kræftsygdom jo er? Det gør man, ja, fordi man bliver nødt til det på en eller anden måde. Ikke? Man bliver sat i en situation, hvor man lige pludselig skal forholde sig til noget, som man aldrig sin vildeste fantasi havde forestillet sig, at man skulle forholde sig til. Altså. Om en god uges tid, så skal du til en scanning, hvor du får konstateret, om kræften er væk, eller om den er vendt tilbage. Ja. Hvor meget fylder sygdommen i dit liv? Altså, jeg prøver ikke at lade det fylde særlig meget. Altså, sådan, i dagligdagen fylder det egentlig ikke ret meget, fordi jeg føler mig rask, og jeg er sikker på, at den her skal jeg nok klare. Så, men jeg tager da nogle ture en gang imellem, hvor jeg bliver enormt ked af det, og frustreret, og ekstremt bange og sådan noget, ikke? Men det får ikke lov til at fylde meget mere, end jeg selv giver det lov til, altså. Det kan også næsten for mig til at, sådan at tænke, jamen, altså, i virkeligheden ville det jo være hyggeligt, hvis vi kunne snakke om nogle glade ting, i stedet for at snakke om sygdom. Ja. Den personlige grænse, som man har, når man er ude i sådan et helvede, som du har været ude i, flytter den sig også, altså, i forhold til at lade folk spørge til det? Altså, jeg er meget åben, og jeg er meget ærlig, og de spørgsmål, der bliver stillet mig, dem svarer jeg på. Jeg ved ikke, om mine grænser har flyttet sig. Det har de måske nok. Altså, i starten efter kemoterapien, hvor pressen var meget efter mig, og jeg var blevet syg og alt det der, der havde jeg enormt svært med, at jeg lige pludselig skulle dele den her sygdom med hele Danmark. Og være så åbenlyst syg, at gå på gaden og være skaldet, og alle de her ting, som gør, at man er så synligt syg. Ikke? Men er der nogen, der stopper mig og spørger omkring min sygdom, eller omkring den sygdom, jeg har haft, siger jeg nu, ikke? Så fortæller jeg åbent og ærligt omkring det. Jeg tænker på sådan noget, da du fik at vide, at du var syg, hvor den barske virkelighed pludselig rammer en i ansigtet med 200 km i timen, og man får at vide, at man har knoglekræft, og får at vide, at man har 25% chance for at overleve. Jeg sagde til mig, at det er ikke 12%, det er ikke 36%, det er 25%. Hvordan lever man med det? Jamen, for det første, så er det hamrende svært at forholde sig til. Altså, men jeg tænker ikke så meget over det. Jeg tænker, at det er lidt ligesom, hvis du går ned hos din lokale købmand og køber en lotto-kupon og håber, at du vinder den her gang. Altså, jeg føler lidt... Ja, det er jeg kunne mærke på mig selv også, at jeg siger mand i stedet for du. Ja. Fordi den der distance er et eller andet sted lidt rar at have til det, fordi jeg sidder og siger til dig, du har 25% chance for at overleve. Ja. Det virker enormt barst. Ja. Jamen det kan jeg sagtens forstå, og det er men jeg er blandt de 25%. Det satser jeg jo på, og det skal jeg jo være, altså, og det er jeg nødt til at forholde mig til. Og hvis ikke jeg er det, så sker der jo bare det, at jeg dør. Og det har jeg ikke tænkt mig at gøre, altså.
Det er jeg glad for at høre. Ja. Men Trine, din far og dig har tilbragt meget tid sammen under sygdomsforløbet. Mm. Og han er imponeret af din måde at takle sygdommen på. Vi er ved at tale med ham i dag. Kom så med herovre. Ja. Det, jeg beundrer mest hos Trine, det tror jeg er hendes evne til at se ud over egen næse. Altså, når man er syg, så er man jo fuldkommen opslugt. Man flytter ind i sin sygdom. Og så alligevel at kunne vise opmærksomhed over for medpatienter, få dem til at grine, få sygeplejerskerne til at lyse op, når de skulle ind til Trine, for det var de glade for. Og alligevel finde egentlig en livskraft og en optimisme, som måske ikke har præget hende så meget tidligere. Trine, hvor tror du, den livskraft kommer fra, som din far taler om her? Den kommer, jeg tror, den kommer helt automatisk, når man bliver sat i sådan en situation, at man oplever sådan noget her. Så på en eller anden måde, så får man nogle uanede kræfter. Altså, jeg gav også op på et tidspunkt og tænkte, nu vil jeg ikke mere, jeg vil bare gerne dø og have fred. Men på en eller anden måde, så klarede jeg den jo. Og jeg klarede det bedst med en masse humor. En masse skæg og ballade. Og jeg har det godt, hvis jeg er omkring folk, som har det ligesom mig. Altså, som har oplevet sygdom, som har oplevet stor smerte, sorg, etc. og så videre, så videre. Ikke? At vi er enormt gode til at have det sjovt, og vi er enormt gode til at leve i nuet, når det tager os. Mm. Fordi vi har smerten og har haft smerten så tæt på. Ikke? Og vi har jo døden lige hælende, kan man sige. Ikke? Men hvis du løber lidt hurtigere, så mærker man det ikke så meget. Men du blev opereret 2 gange, så rent, altså det ene ting er det psykiske, men også rent fysisk. Hvad har de gjort ved dig? Jamen, under første operation, der fjernede de hele mit skulderblad og halvdelen af mit skulderled. Og det gik fint, og vi fik at vide, at det klarede jeg fint, og jeg vågnede op fra narkosen, og alt så ud til at være den skønneste orden, og så gik der et halvt års tid. Så kom der 2 svulster mere. En i lymfen, ned under armen her, og en op på mit kravben. Hvordan takker du det? Og, altså, så tror man og håber man, og satser på, at nu er det så slut, nu er det væk, nu er det forbi. Ja. Og så får man den en gang til. Det er skidehamrende uretfærdigt. Altså, jeg var tosset, jeg var ked af det, jeg var rasende, og jeg var ulykkelig. Og jeg var... man er magtesløs. Altså, man har ikke en chance. Altså, man aner ikke, hvordan man skal hjælpe sig selv i denne situation. Men jeg takler det med kærlighed fra mine venner og fra min familie, og jeg har fået en kærlighed til mig selv. Jeg blev voksen på 20 minutter, jeg skulle lige pludselig forholde mig til alle de her ting, og lære at klare mig selv med det handicap, jeg nu har, og så videre, og så videre. Ikke? Hvad gjorde det, hvad de får til din far? Fordi det blev nu fortalt indledningsvis, at din mor mistede du, da du var 4 år gammel, og døde i en trafikulykke. Ja. Din far var du bange for at miste på et tidspunkt, fordi han blev alkoholiker. Ja. Hvad har det betydet for dit forhold til ham, at du nu har været igennem den her sygdom? Jamen, det har jo betydet, at jeg virkelig har kunnet mærke, at jeg har en far, som elsker mig. Det har jeg vidst hele livet, men jeg har bare ikke kunnet mærke det på samme måde, fordi han har været en travl mand, han har været en karrieremand, og han har haft så mange ting, han skulle. Og nu kan jeg mærke ham. Nu mærker jeg, at han er der. Nu er jeg ikke bange for at miste ham længere. Er det derfor, jeg lige læste et fremragende interview med dig i Berlingske Tidende, hvor du taler om, at du i virkeligheden er glad for, at du har oplevet det, du har oplevet i dit liv. Ja. Også de barske ting, som du har oplevet, fordi det har gjort dig til den, du er i dag, og ja. Som du nu tør være for første gang. Ja, facaden er poleret af. At netop fordi jeg blev voksen så hurtigt, kan man sige, sent i livet, for det gjorde jeg, men det gik meget hurtigt, da det så skete, så kan jeg slippe i facade, og kan slippe i de ting, som på det tidspunkt betød noget for mig, og så fandt ud af, at det er altså nogle helt andre ting, der betyder noget i livet. Det handler jo om, det handler først og fremmest om kærlighed, det handler om... en vilje til livet. Det handler om at holde fast i nogle ting, som gør mig glad. Og være noget for andre. En indre opdagelsesrejse har jeg været igennem, ligesom. Hvor jeg sådan trin for trin har fundet ud af,
hvem jeg er i en alder af 40 år først, ikke? Og hvordan jeg er, og hvordan jeg skal forholde mig til alle de her ting, der sker omkring mig. Og til den sygdom, som ligger og lurer derude. Ikke? Men som vi satser på og håber på, at du har fået bekæmpet. Den er væk, det skal den være. Den er slut. Den er væk, ikke mere at gøre. Du ser i hvert fald fantastisk ud. Tak. Det synes jeg, og det stråler ud af øjnene på dig. Og jeg er sikker på, at du har kræfterne til at kæmpe videre. Det har jeg. Tusind tak, fordi du kom og fortalte din meget personlige historie. Det har jeg. Pas på dig selv.